Jeg hedder Malika, og jeg spiller Sausan i MPP-missionen. Og lige nu, der sidder jeg i en kæmpe høj opgang inde i boksen, og der er knald på inde på scenen. Jamen, der skal jeg stå på den her scene med de der publikum og bag til at se. Det bliver så vildt, og jeg glæder mig. Altså, utrolig meget til at få det her scene.